Vi har her min problemformulering vist, som hedder, hvad er Anders Samuelsens intention i forbindelse med indtrædelsen i den nye regering, og hvilke konsekvenser er der heraf. Så har vi her min indledning vist, som hedder, de tre partier Liberal Alliance, de konservative og Venstre er gået sammen om at danne en ny borgerlig regering, som trådte i kraft den 28. november 2016. Dette skete som en reaktion på mange måneders tovtrækkeri mellem de borgerlige partier i forbindelse med forhandlingerne omkring omtalte 2025-plan. De borgerlige partier var ganske enkelt ikke enige om alle punkterne, som 2025-planen skulle indeholde. Disse uoverensstemmelser førte til, at formanden for Liberal Alliance, Anders Samuelsen, stillede et ultimatum til Lars Løkke Rasmussen på 5% i topskattelettelser. Han forsikrede om, at hvis ikke det krav kom med, ville han vælte regeringen. Dette fik Lars Løkke Rasmussen til at reagere, og han indkaldte til hastemøde på Marienborg. Møderne resulterede i en koalition i form af en regering. Denne nye regering har skabt en masse debat, hvor i Liberal Alliance blandt andet bliver kritiseret for løftebrud. Så har vi her de tre taksonomiske spørgsmål stående i redegørende, analyserende og diskuterende, og de har til formål at svare på min problemformulering, som jeg læste op tidligere. Men det redegørende hedder redegør for Kåre Strøm og Molin-modellen samt artiklen problematikker. Analyserende hedder sæt disse problematikker i forhold til Kåre Strøm og Molin-modellen, og det diskuterende hedder diskutere synspunkter samt komme ind på modellerne i forhold til artiklen om Ida Aukens. Først vil jeg redegøre for Kåre Strøms model, og overordnet så er meningen med Kåre Strøms model et forsøg på at forklare partiernes adfærd, og ud fra deres handling inddele dem i det felt, som ifølge Kåre Strøm bedst kan forklare denne handling. Man kan altså sige, at man beskriver det enkelte partiets fokuspunkt, altså hvilken post der er vigtigst for dem i kampen om magten, og der er i alt tre forskellige felter, som partierne kan inddeles i. Det første felt det er policy seeking, og hvis et parti hører under den her kategori, så er man et parti, som basalt går efter at få deres politik igennem. Man vil gerne opnå de ting, som man kæmper for, og som står i ens partiprogram. Man går altså ikke på kompromis med sine ideologier, ligegyldigt hvilket emne, der er populært blandt borgerne. Det andet felt det er office seeking, og hvis et parti hører under den her kategori, så er man et parti, som gerne vil i regeringen, og som gerne vil have ministertaburetter. Her går man primært efter at besætte magtpositioner i regeringen, og alle de goder, der hermed følger. Og det skal lige siges, at under den her kategori, så er man også villig til at nedprioritere sin egen ideologi, for så at få en del af magten til gengæld. Det tredje og sidste felt er vote seeking, og hvis et parti hører under den her kategori, så er man et parti, som går efter at få så mange stemmer som muligt. Og så behøver det ikke altid at være helt efter bogen, og med det så mener jeg, at de ofte har det emne i fokus, som er populært blandt borgerne, og så er de så også villige til at nedprioritere deres egen ideologi, hvis bare de kan få så mange stemmer som muligt. Man kan også kalde det her parti for et catch-all-parti, fordi at det ligesom catch-all. I virkeligheden er det sådan, at partierne ofte udgør en blanding af de her tre felter, fordi at de her felter, de har det med at lappe ind over hinanden. Men ja, ideen med den her teori, det er, at et parti bevidst altid vil hælde lidt ud over en af fælderne ind til de to andre. Nu vil jeg forklare Molin-modellen, og overordnet så går Molin-modellen ud på, at man kan forklare baggrunden for, hvordan et parti når frem til et standpunkt. Den kan forklare, hvad et parti har haft med i overvejelserne, når der bliver diskuteret et nyt standpunkt. Ja, det var helt kort. Og de ydre faktorer, det er ligesom omgivelserne. Det kan både være begivenheder, der er i verden eller i landet. Men det er simpelthen nogle begivenheder, som kræver, at et parti formulerer en holdning. Så er der valgt af standpunkt i den anden ende. Og når de ydre faktorer er taget i betragtning, så ender det med, at et parti har formuleret en holdning på baggrund af noget, der altså er sket i de ydre faktorer. Så er der interesse og interessefaktorer, eller faktor heroppe. Og heroppe, der fylder ideologien meget i forhold til valg af standpunkt, fordi at de skal efterleve deres kernevælgers behov og interesse. Og hvis vi hurtigt går ned til strategi, så handler det altså om samarbejdsmuligheder. Så kommer vi til parlamentarisk faktor, og det handler altså om, at et parti tager hensyn til sin samarbejdspartner. Så det vil sige, at partiets politiske standpunkt er påvirket af, hvordan at samarbejdspartnerne reagerer på det. Standpunktet er altså koordineret med samarbejdspartnerne, inden at forslaget kommer ud. Så går vi op til opinionsfaktoren, og herunder så er det vigtigt, at et parti tager hensyn til popularitet. Det vil altså sige, at hvordan vil befolkningen tage imod det her standpunkt? Hvordan står det til i meningsmålingerne?
hvordan vil det her forslag generelt blive opfattet? vil det være populært eller ej? Men samtidig med det, så er der den her kontinuitetsfaktor, som altså også spiller en stor rolle, fordi at det fungerer som en slags modvægt. Det vil sige, er der sammenhæng mellem det partiet plejer at mene at sige, og så det partiet i virkeligheden gør. Og hvis der ikke er sammenhæng mellem det, så er det så her, at kernevælgerne de bliver utilfredse, og kan ende med at blive til marginalvælgere. Så vil jeg redegøre for det sidste punkt, som er artiklens problematikker. Og det handler om, at Ekstra Bladet har udgivet en artikel om Anders Samuelsen indtrædelse i den nye regering med overskriften Audi Anders. Den blev udgivet søndag den 20. november 2016. Artiklen er hovedsageligt bestående af kritik, hvad angår den her indtrædelse. Artiklen har en helt bestemt vinkel til sagen, og den her vinkel er baseret på, at Samuelsen er en upålidelig mand, der er klar til at nedbrudsere sin ideologier frem for en fordelagtig position for hans eget vedkommende. Der bliver i starten af artiklen hentydet til, at Samuelsen er en dobbeltmoralsk mand, som ikke står ved sin ord. I og med, at de har taget et eksempel fra 2013, hvor Samuelsen har udtalt, at man kan vinde ministerbiler og tabe sin sjæl. De mener altså lige præcis, at han har gjort det, som han tidligere selv har påpeget negativt. Han har altså fået ministerbil samt en sideplads i regeringen og set bort fra sit standpunkt med lettelser i topskatten, som så i deres øjne er at tabe sin sjæl og holdning. Som han har udtalt tidligere i et interview, hvis folk sidder på ministerposten kun for at administrere og ikke for at føre politik, så har de ikke fortjent at være der. Derved så latterliggør de ham ved at bruge konkrete citater fra før episoden og sætter den op med de citater, som han så har sagt efter episoden. På den måde så virker han altså rigtig utroværdig. Ekstra Bladet beskylder altså Samuelsen direkte for at tage imod det søde ministerliv, om så det skal koste ham sit ultimatum med 5% topskattelettelser, som ellers er et betydningsfuldt emne, hvad angår det liberalistiske standpunkt. Nu er jeg gået videre til den analyserende del, og jeg vil starte med at sætte de her problematikker i forhold til Kåre Strøms model. Men ja, ifølge Kåre Strøm-modellen, så er Anders Samuelsen gået for policy-seeking herop, hvor han er gået efter at få sin politik igennem, uden brug af kompromiser, til at gå til office-seeking, hvor de går på kompromis med deres politik for at få siddeplads i regeringen hernede. De plejede at være et parti heroppe, som ansås for at fremføre deres partiprogram med hård hånd. Topskattelettelser har længe været krav fra partiets side, og kravet har tiltrukket mange kernevælgere, som nu med god grund kan tvivle på det her centrale krav, og det hele taget tvivle på partiet. I takt med deres indtrædelse i regeringen har partiet ifølge modellen ændret sit fokus. Partiets fokus ligger nu ifølge Kåre Strøm-modellen på at besætte magter i regeringen, hvor de er villige til at tilsidesætte deres egne ideologier, for så til gengæld at få de her sidepladser i regeringen til gengæld. Det her det er et valg, som kan have konsekvenser på længere sigt for Liberal Alliance, fordi at man kan diskutere, om Liberal Alliance er bevæget sig længere ned mod højre i deres værdipolitik, altså hvad angår skattelettelser osv. Fordi det er netop det her spring længere ned mod højrefløjen, som nogle af deres kernevælgere ikke har tænkt sig at springe med på. Det resulterer altså så i, at partiet taber nogle af sine vælgere i kampen om magten, fordi de ligesom er gået væk, for de kan ikke håndtere det her. Men ja, man kan også se den her episode i forhold til Molin-modellen, som jeg vil gøre nu. Før hele episoden med den nye regering og så videre, den kritiske reaktion, bla bla bla, så havde Liberal Alliance en klar hensigt med sine standpunkter. Og det var nemlig at tilgodese deres faste tilhængere, altså kernevælgerne. Liberal Alliance kan betegnes som et enkeltsagsparti på baggrund af, at deres vigtige standpunkter er baseret på mere frihed til den enkelte individ. Det er især et af partiets kendetegn, og det ved kernevælgerne også. Så før episoden med den nye regering havde Liberale Alliance tit og ofte sine kernevælgere i baghovedet, når det kom til et nyt standpunkt. Af den grund fulgte de altså interessefaktoren, fordi at de efterlever deres kernevælgers behov og interesse. Efter episoden med den nye regering kan det udadtil virke som om, at Liberale Alliance har en helt anden hensigt med deres standpunkt, og standpunktet det skal så forstås som den borgerlige regering. Men ifølge Molin-modellen har de nemlig nogle helt andre overvejelser i spil, og dermed er de gået en helt anden vej, altså i
forhold til interessefaktorer osv. De har nemlig fulgt strategifaktoren her, da de selvfølgelig er gået på kompromis med deres politik, og til gengæld har de fået samarbejdspartnere i form af Venstre og de konservative. Og så hvis vi går videre til det parlamentariske felt, så tages der nemlig også hensyn til samarbejdspartnerne, da Liberale Alliance de trækker sit ultimatum tilbage. Og det endelige standpunkt her, det er altså påvirket af samarbejdspartnere, fordi at de har koordineret standpunktet efter hinandens behov. Vi er nu kommet til det diskuterende spørgsmål, og i det diskuterende spørgsmål, der er taget udgangspunkt i en artikel, hvor Ida Auken hun kommer med nogle udtalelser. Men ja, i forhold til Kåre Strøms model og Molins model, så kan man diskutere om artiklen og generelt, at mange mennesker har en alt for enrettet vinkel til hele episoden. Nemlig at Anders Samuelsen han er en flyvsk mand, der går for at mene det ene, til pludselig at mene noget helt andet. Mange mennesker, ikke mindst artiklen, har det med kun at stille 2 muligheder op foran hinanden. Altså enten så er Samuelsen ude efter at få den ærefulde titel som minister kun på grund af ministerbilerne, lønnen, pensionen, eller også så bibeholder han sit ultimatum med de 5%. Der er ligesom ikke nogen tredje mulighed indblandt i det her. Enten eller, og der er sådan ikke rigtig nogen mellemløsning. Ida Auken, hun er folketingsmedlem fra De Radikale og tidligere minister. Hun er en af de få personer, der godt kan se en fordel i, at Anders Samuelsen har indtrådt i den nye regering, trods at han har tilbagetrukket sit ultimatum. Den 22. november 2016 udkom artiklen Eksminister kan man eksminister. Man kan få langt mere magt i regeringen. Og den her artikel udkom i bladet Altinget. Den her artikel forklarer Auken, at efter regeringsdeltagelsen for Liberal Alliance betyder meget mere magt, eller meget mere indflydelse i det politiske system, end hvad det havde førhen. Så er der et citat, som hun siger i den her artikel. LA har indtil nu kun kunnet påvirke 2 dagsordner, topskat og registreringsafgift. Nu kan de komme til at påvirke 1000. Og med det her citat, så mener hun, at det ikke kun er en fordel for Samuelsen selv at være en del af regeringen, men altså en fordel for hele partiet. Det kan godt være, at Anders Samuelsen har trukket sit ultimatum tilbage med topskatlettelserne osv., men det har ikke ens betydning med, at han stadig ikke mener det samme, eller har samme betydning, eller har samme holdning mere. Med sin plads i regeringen har han altså langt større chance for at få ført sin politik ud, end hvis han bare havde afslået tilbuddet om en ministerpost. Som Ida Auken slår fast i artiklen, hvis jeg i dag siger, at vi skal genanvende meget mere byggeaffald, er der ikke nogen, der gider skrive om det. Hvis jeg er minister overhovedet bare lufter ideen, kommer det på forsiden. Det vil altså sige, det er faktisk taktisk klogt af Anders Samuelsen, da deres ønskestandpunkter nu har større chance for at træde i kraft. Man kan altså også påpege, at Ida Auken hun kritiserer Kåre Strøms model og Molins model i forhold til, at de er så kasseformet som det er. Man er enten i det ene felt eller i det andet felt, og man er en blanding af de her 2 felter, som ifølge hende altså sagtens kan være en mulighed. Så er vi kommet til det sidste punkt, som er konklusionen, og den siger altså, beslutningen om at trække ultimatumet tilbage med 5% topskattelettelser, for så derefter alligevel at indtræde i regeringen, kan i mange menneskers opfattelse virke som en egocentreret handling. En ministerpost indebærer nemlig mange goder. Netop sådan har Ekstrabladet fortolket Samuelsens indtrædelse, og har efterfølgende skrevet en artikel, som har til formål at kritisere Anders Samuelsen og fremhæve ham som en grådig og selvcentreret mand. Dette går ikke hånd i hånd med den grundlæggende liberalistiske tankegang, mener mange mennesker, og anser derfor Samuelsen som værende utroværdig. Artiklen stiller 2 muligheder over for hinanden. Enten er Samuelsen kun interesseret i ministerbiler, eller også skulle han have bibeholdt sit ultimatum. Kåre Strøm og Molin-modellen bakker disse 2 muligheder op ved at inddele partiernes adfærd ind i kasser. Ida Auken kommer op med en tredje mulighed, så hverken de 2 modeller eller artiklen har taget højde for. Auken har nemlig selv besiddet en ministerpost, og hun ved, hvad hun snakker om. Anders Samuelsens beslutning om samarbejdet er altså taktisk klogt, i og med at han og sit parti nu har mulighed for at påvirke langt flere dagsordner end hidtil. Liberale Alliance og deres politik går en god tid i møde, hvor deres ønskestandpunkter har større chance for at træde i kraft. Og her der har vi altså hele min synopsis, som jeg så også sender til dig på en eller anden måde, lige finder ud af lige om lidt. Men ja, det var det.